får vi altså situationen, hvor han har ham låst, Chanda, men Ju finder åbningen, og så er der altså bare ikke andet for, han er så løs, og Chanda er fuldstændig stået til ukendelighed her, og han var altså ikke meget værd, da han rejste op igen, men suveræn sejr her i sidste ende, ja, til velkommen Abitur. Og vi er så klar med kamp 5, og vi er så Royal Arena klokken 21 med næste gang, og det er for Sverige, Kakai for Sverige, der skal op imod Göteborg, Kallisjov fra Rusland til sin vægt her klokken 21. Nummer 9 i sin professionelle karriere. Det er rimelig godt gået, må man sige, når man er altså som 22-årig, når vi kigger på mange af de andre kæmpere på dagens stævne, som måske har nået en 25 år, før de har taget deres første professionelle kamp, at han så som 22-årig allerede skal til at i gang med sin 9. kamp. Det viser, at han har et solidt CV allerede og har erfaring. Så er det, om man som 22-årig er gammel nok til at kunne bruge sin erfaring. Og han er altså en mand, som har et ganske godt omdømme, må man sige, i MMA-sporten. Altså, hvis vi taler... der har været lidt fisk i en krone, og jeg har hørt meget få, der tror, at det ender med et nederlag til Sirvan i dag. Han er stor favorit i det her, men igen, det er jo MMA det her, det er aldrig til at vide. Plus hans modstander, altså den der rolige russer-type her, han kommer op imod og kan noget sambo, som måske ikke er det, som vi træner så meget i Danmark, men altså Sirvan inde i kampen nu, og man kunne se allerede i går, han havde måske lidt mere dominerende fysik til WM. Men det er altid spændende at se, hvordan kropstyperne ser ud på selve kampdagen. Og nu Vladimir er på vej ind i ringen. Han er meget ung. 20 år. Meget ung, synes jeg. Men han har 10 professionelle kampe bag sig. Det er... Altså, det er vildt. Han har jo ikke fået skæg endnu. Og han har 10 kampe alligevel. Det er... Ja, det er imponerende. Og man tænker også... Altså, han har nok ikke gået i en dansk børnehave. Det kan godt være, at han er en hårdfør ung dreng. Altså, hvem ved? Hvem ved, ikke? Det her sambo, det er altså... Det er den kampsport, de træner i det russiske militær. Så du ved ikke, altså, er det noget, han har trænet ved siden af i sin fritid? Eller er det her faktisk en form for soldat, han vil få ind i kampen nu? Det er, der er mange, mange ubeskrevne ting ved ham. Er der meget, vi ikke ved? Vi gisner lige nu. Ja, det gør vi. Det gør vi. Han er en mand, der har holdt sig lidt ud for rampelyset her på de scener, som vi altså kender til. Men fakta er, at han har altså taget helt mange fra Rusland, fra Kaliningrad, for at tage den her fight her. Han har vel ikke kommet for at tage dem? Ja, lige præcis. Det er det, det handler om. Altså, du tager nemlig ikke herover for at se den lille havfrue. Det kan han se på internettet. Han tager til Danmark for at kæmpe, og han tager til Danmark for at vinde. Så. Og her får vi lige lidt statistik selvfølgelig. Bantamvægtklassen er vi altså nede i, og... Der er altså to unge her, vi skal se her, men måske en lille fordel i højden til vores russiske ven her. Ja, altså, han har en fordel, altså. Mine damer og herrer, den næste kamp er i bantamvægt. Kæmperen i det blå ringhjørne er en MMA-fighter. Han har en professionel rekordliste på 7 sejre, 3 nederlag. Han er 20 år gammel, måler 1,68, vejer 61,2. Fra Kaliningrad, Rusland, Vladimir Karasjov! Kæmperen i det røde ringhjørne er en Muay Thai fighter med en professionel rekordliste på 7 sejre, 1 nederlag. Han er 22 år gammel, måler 1,68, vejer 61,2 kilo. Fra Göteborg, Sverige, Sirvan Sohan Kakai! Ja, denne kamp er sponsoreret af Unibet. Vores kampleder er Christian Haklov. Sirvan Sohan Kakai må altså påtage sig favoritværdigheden i den her dyst imod den blot 20-årige russer, Vladimir Karasjov, som... Altså problemet er netop, at han er så stor en favorit, at har han sat sig 100% op til den her kamp, hvis du kun tæller dig 95% op til en kamp, er det de sidste 5%, du taber på. Men altså ja, vis noget sportsmanship her. Og jeg tænker altså, jeg ved ikke, hvem der vinder, men altså, jeg har næsten lyst til at gå ind på Unibet lige nu og spille på det selv. Se, hvad oddsen er, og de ændrer sig lige nu, der tror jeg altså. Se, den unge russer, han... Det her. Lige nu vil jeg spille nogle penge på den unge russer. Det her, det ser godt nok stramt. Ja, okay. Men det er... Altså, han er russisk judokæmper. Sambo, det er... minder meget om... Altså, ja, jiu-jitsu, de laver i Brasilien, eller judoen, de laver i Japan. Det er... Han kaster
og han har nogle onde greb. Men ja, nu har rollerne godt nok allerede ændret sig. Kæmper de sammen og er den dominerende position her. Så altså, det er lige så meget kampen, den foregår selvfølgelig med hænderne, men det er lige så meget benene, der kommer til at afgøre, hvem der har den bedste position bagefter. Han har altså ikke nogen mulighed for, at Svensson kan komme over og rigtig dominere. Altså, det eneste, der er fejl, det er nogle tynde arme, Vladimir han har. Det er ikke, altså, jeg tror ikke, det er hans råstyrke, der definerer ham. Og det koster altså kræfter, det her. Det er ikke bare, at han har en venskabelig arm om skulderen på, men nu kan du se, nu bliver han også nødt til at ændre position, ellers så vil mælkesyren simpelthen slå ham ihjel i løbet af den kamp her. Det her er til gengæld, det kunne godt se, nu prøver han at fange ham. Altså, det er jo ikke en guillotine, han er ved at lave her, men han kunne have strukket ham ud. Han vil bare ikke få noget ud af det, fordi han har ikke noget angreb med bagefter. Han har bare en tung mand ovenpå sig så. Men altså langt mest tekniske kamp, vi også har set indtil videre i dag. Jeg skal sige, en af de længste kampe, vi har set i dag allerede. Ja, man sidder med lidt med en fornemmelse af, at det her det godt kan ud over og udvikle sig over flere akter i aften. Men jeg vil slet ikke have noget problem med det. Altså, jeg synes, det er lige så spændende at se, hvor godt man kæmper, hvis der er gået 14 minutter. Men lad os lade være med at sælge skinnen, fordi bjørnen er åbenbart ved at blive skudt lige nu. Det er nu, altså... Det handler selvfølgelig meget om, at når man er øver, så skal man kunne skabe noget afstand, så man kan få noget fart på de slag, som man så sender nedad. Det handler simpelthen om at få noget afstand, eller altså enten være langt væk, eller være helt, helt tæt på, som din modstander ikke kan gøre noget. Og så skal han passe på den arm. Altså, du kan se, han har en arm, som han går efter at fange nu. Lige nu der tror jeg så på, at Sirvan han prøver på, og hvis han kommer op på den anden side, kan du se her. Ja, okay, så mister han til greb. Men han prøver meget på at fange halsen og en af arm sammen, og så lave... Ja, nu. Ind bagved igen. Men det er meget... Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det her god signik, eller kalde det dårlig balance, faktisk, af den unge russer. Det er nok en blanding af alting. Men altså ja, det er begge to folk, der kan finde ud af at kæmpe på gulvet. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Det er nok mere, at de har... At man har en fordel som sambo-kæmper, vil jeg sige, fordi at det er så uorthodox en stil her i Vesteuropa. Den er farlig, den er. Den er farlig, den er lukket. Den er lukket. Men det er ikke engang nogen overraskelse, det her. Han kæmpe flot, altså. Han kæmpe flot, nogen. Men ja, nogen russer, men... Ja, Vladimir, next time. Next time. Det her er altså en lang tur at tage for at ryge ud efter blot 4 minutters... Tillykke til Sirvan, og kun endnu en first round knockout til statistikken, selvom det var en submission. Det holder altså her i Royal Arena 2, hvor vi altså for 5. gang i træk får en vinder i første runde. Sirvan Kakai på en submission. Og det var altså en svensker, der var fuldkommen i kontrol fra start til slut, må vi sige. Han virker egentlig også om, at han ikke har brugt sønderlig meget energi på det her. Men lad os da komme ind og få ham officielt kåret som vinder. Og vinder på submission efter 3 minutter og 30 sekunder i første runde. Sirvan Sohan Kakai! Mine damer og herrer, jeg står her med Sirvan Kakai. Sirvan, prater du dansk? Forstår du dansk? English, okay. I'm standing here with Sirvan Kakai, and congratulations so much with this. You were actually up against a very good fighter. He had 10 fights. He was more experienced than you, even though you are both very, very young. Were you afraid to go to the ground, knowing that he was a Russian submission specialist? Seriously, this is the first time I saw him, like 2 days ago, so... I hadn't seen a picture of him, not a fight, but I've seen, they told me he's a grappler, so of course I had a respect for him because submission, you know, you can get caught and the fight is finished, so of course I had respect for him, but I tried to be calm and just do my thing and think about what I'm gonna do and not him. I mean, it was very technical. Maybe he struggled a little bit with his balance, or maybe you were just too strong because it seemed like every time you wanted to, you brought him to the ground. Was that your plans as well? Yeah, I think I'm a way better wrestler than him.
He's a better maybe submission fighter, go for submissions, but I'm a position fighter and ground and pound. That's what I do. Actually, if you want to look at the big screen right now. Yeah. Yeah, yeah, he was like, he had weird things he did. He was a little bit tricky, so I was aware of that. So I tried to respect it and just take my time. And when I had an opening, ground and pound, and now there I took the back because he gave me a good position. He was defending good from the punches, so I felt taking the back was the right thing because I have a good rear naked choke. Yeah, I can tell that you have a good one because it gave you the victory. Ladies and gentlemen, mine damer og herrer, lad os lave noget larm for kampens vinder, Sirwan Kakai! Sirwan Kakai, altså vinderen her, som kan absolut gå ned og glæde sig over en rigtig god præcision her, men de store kampe, dem har vi stadig.